Noget, der er så, noget, der er så herligt ved arkitektfaget, det er, at man laver på arbejde, og det bliver man ved med at gøre. Men meget af det er selvlært, eller autodidakt, så at sige, og der har plus to været en rigtig god måde ligesom, at få samlet trådene, få sat puslespilsbrikkerne sammen og givet det overblik, som der godt kan mangle lidt i hverdagen. Jeg valgte at tage på plus to, fordi at jeg, efter jeg blev færdig på arkitektskolen, ligesom bare, jeg har været rigtig mange af de forskellige delelementer igennem, men har aldrig sådan rigtig haft en rød tråd igennem det. Jeg er ligesom bare blevet kastet ud i det og gjort det. Så tanken var at ligesom få et indblik og en sammenhæng i de forskellige ting. Vi har været med til ligesom at belyse den spilleplade, som udgør det fag, som vi arbejder i. Og det er med til at pirre interessen på emner og elementer i faget, som jeg måske ellers ikke har haft berøring med, eller har måttet lære undervejs, kan man sige. Og hvis man er et sted, hvor man føler, at man mangler et overblik, og nogle gange føler, at tingene flyver lidt hurtigt forbi en, så er det et rigtig godt sted at starte i forhold til at få et fundament og et overblik. Mit indtryk af plus 2 uddannelsen er, at det er en fantastisk genvej til en masse hurtig viden omkring, hvad det at være praktiserende arkitekt egentlig handler om. De har fået et socialt netværk, som også er fagligt funderet. De kommer tilbage med en oplevelse af, at de udfordringer, de har hos os med at være arkitekter, er de samme, som man oplever på andre virksomheder. De kommer tilbage med en større erfaring, større forståelse for kompleksiteter i byggeri og i projektudvikling og i arkitektur. Og det er en kæmpe positiv feedback, der kommer til os som virksomheder.